Hej Mariah. Jeg skal fortælle lidt om forudsætninger for Bohrs atommodel. Og det har jeg simpelthen valgt på denne gode lørdag, som det er i dag. Det her er den 6. maj. Og filmen ude i haven. Så, men for nu, hvor jeg skal snakke om fysik og sådan noget, så skal jeg jo lige iføre noget fysik og kluns. Så vi faktisk, så vi kan leve os rigtig ind i og ved, hvad det er, vi snakker om. Og sådan en fysiker, han har jo kilde på. Sådan en ifører jeg mig lige. Men ja, som jeg sagde, vi snakker om fysikere. Vi startede simpelthen med ham, der har opdaget elektronerne. Og det var jo J.J. Thomson. Og efter han opdagede elektronerne, så lærte han den her model, rosinbollemodellen. Og den her rosinbollemodel, den var der sådan andre forskere, som byggede videre på. Blandt andet Rutherford. Rutherford han byggede simpelthen videre på den her model. Og så prøvede han, efter han fandt ud af, at man kunne trække stråling ud fra atomer, så bygger han simpelthen den her model som med guldfolie, hvor han satte stråling imod guldfolie, så det sådan reflekterer og sådan noget. Men desværre så passede den her teori godt nok ikke med rosinbollemodellen, så den blev boykottet igen. Men efter det, så Rutherford han gav sgu ikke op. Han var en fysiker, der ikke gav op, ja. Så han lavede den, som vi kender som planetbanemodellen. Og planetbanemodellen, det er den, vi kender, hvor at, elektronerne, den simpelthen bare blev ved med at få mere fart på rundt omkring. Og hvad det hedder, og køre rundt, hvad det hedder, den danner simpelthen cirkler rundt om sig selv, rundt om kernen. Hvad det hedder, for en elektron, den kan hoppe fra stadie til stadie, så vil den hele tiden miste energi. Og det fandt man så ud af, eller fandt Rutherford så ud af, at hvis en elektron, bliver ved med at miste energi i sig stille, så vil den kollapse til sidst. Og det er så også det, den gør. Man kan så se, at på den anden model, jeg har her, at hvordan elektroner her suser rundt om kernen i sådan en orbit rundt om den her kerne, og og hvis de så hele tiden skal hoppe fra ting til ting, så så vil det lige så stille begynde at miste energi, og så vil den kollapse simpelthen helt. Men Rutherford han kunne desværre aldrig forklare, hvorfor at atomer han kunne desværre ikke forklare stabile atomer. Og det var sådan, det var lidt ærgerligt. Men så kom der så nogle andre fysikere. Som, eller en anden fysiker, som hedder Max Planck. Max Planck, han sørgede simpelthen for det her, gasudladningsrør forsøg. For at se, hvad for en stråling det var, den udsat. Fordi at, det vil passe ud fra Rutherfords teori nemlig. Og Max Planck han undersøgte så det, og fandt så ud af, at det gasudladningsrør, det lys man vil se her, for kun det vil kun være én. Men hvis man så det igennem et gitter, så vil man lige pludselig se flere. Og det man forventede, det var, et kontinuerligt lysspektrum. Men det man så, det var, et linjespektrum. Og hvis det var et kontinuerligt spektrum, så er det passet ud fra Rutherfords teori, hvilket det desværre ikke gjorde. Så, men ud fra alle de her forudsætninger, så kunne Niels Bohr, den danske fysiker, simpelthen han kunne finde frem til Bohrs atommodel. Og det kunne han blandt andet takket være Rutherford og alle de andre, fordi lige så stille gav det jo mening efterhånden. Og derfor så klarer Niels Bohr hele vejen.